Schneider Electric har jo været kendt for frekvensopformer i mange år, og vi har selvfølgelig vores normale traditionelle serie, men det nye skud på stammen, det er vores ATV 32, som er dedikeret mere til maskinbyggerne, hvor vi har prøvet at ændre designen på den, så den passer ind i de pladskrav, som bruger mindre bundplads og kan rykkes tættere sammen. Dels har vi jo energioptimering, som er det store ord i øjeblikket, hvor vi arbejder med at skulle kunne regulere, i stedet for at køre med konstante hastigheder og spare energi ved at have den rigtige performance på det rigtige tidspunkt. Den kan både køre asynkron og synkronmotor, hvor synkronmotor bliver mere og mere brugt på konvejersystemer for eksempel, fordi du ikke har magnetiseringstabene, som normalt ligger i asynkronmotor. Og det gør sig specielt gældende, hvis du kører ikke fuld last, altså tomlast, hvor magnetiseringsstrømmen i en asynkronmotor vil være nogenlunde den samme. Så har vi fået indbygget sikkerhedsfunktioner i den også, så du ikke behøver at have sikkerhedsrelæer for at stoppe omformeren. Den her åbner op for alle de normale standarder inden for Profibus og Ethernet og Ethercat og hvad man nu kan finde på. Til den her har vi en ny software, der hedder SoMove, som vi mener gør det lettere at sætte den op. Og også herinde kan du betjene de faciliteter, der ligger specielt omkring sikkerhedsomsætning, men også de normale parametreringer. Der er nogle grundindstillinger, man kan vælge, så det er en easy-go-løsning, du får gang i der. Dem, der kender Schneider i forvejen, kender vores lille Celio PLC. Og den facilitet, som man kender fra Celio, den findes faktisk inde i maven af den her også. Så du kan lave en standalone-løsning med den her. Man kan i fronten forbinde et HMI direkte til den, så du kan betjene frekvensopformeren med en applikation kørende. Et eksempel, vi plejer at give, det folk kender fra gaden, det er de der små reklameskilte, der kører ned og så står stille et øjeblik, og så kan man læse reklamen, og så skifter den ind til den næste. Det kan man lave med sådan en her, uden du behøver en PLC indbygget. Hvor er det så, min mobiltelefon kommer ind i billedet? Vores mobiltelefon, ja, det er jo selvfølgelig, du refererer til Bluetooth. Bluetooth kan godt virke lidt poppet og sige, hvorfor skal vi have Bluetooth i? Men man er jo vant til, at man faktisk kan forbinde alt med Bluetooth i dag. Har man prøvet at stå foran en tavle, og man har lukket, og man har fået hovedafbrydning og alt det der sat til, og det hele er sådan klar, så nu er der strøm på tavlen, og så har man glemt at sætte en parameter inde i maven af en frekvensopformer, og så skal jeg hen og slukke det hele ned igen. Så kan man se, at det her wireless-forbindelse her, det er faktisk en smart løsning, så det er ikke kun en gimmick med en mobiltelefon. Det er faktisk, der gør, at man kan arbejde på systemet på en mobiltelefon, eller hvad du nu har en PC, der er Bluetooth i. Du kan kommunikere med dem her, uden at du skal hen fysisk og have fat i dem. Og det mener vi jo er måske en ting, som i driftsættelsesøjemed, eller i fejlfindingsøjemed, eller overvågningsøjemed, kan være en feature, som vi i hvert fald tilbyder på markedet som en af de første.